Hej skat. Håber du har det godt. Vi har jo lavet nogle små klip til dig, som Mads og mig har forsøgt at sende afsted til Pax. Det har været sådan lidt, fordi de blev for lange og for korte, og så passede lyden ikke. Men jeg håber på, at det lykkes, og jeg håber, at du bliver glad for det, fordi at nu kan vi jo ikke være dernede ved dig og komme ned til dig. Nu bliver jeg så en lille smule rørt. Fordi vi savner dig. Og det gør vi alle sammen. Men jeg kan se, at du har det godt, og det er det vigtigste, skat. Jeg siger alt det her på dansk og ikke på engelsk, så må I oversætte til de andre dernede, ikke? Og lige sorte, der kom ind af. Nu lige se ham. Sig hej til Mark. Hej. Herhjemme går det godt. Stille og roligt. Vi skal nok ende med at komme ned til dig på den ene eller den anden måde. Men Mark, det var bare lige lidt, som jeg vil sige herfra. Og som sagt, så kan jeg jo se, at du har det godt. Morfar var lige ved at dø af grin, fordi han synes, at din mave blev større og større. Men skat, jeg vil smutte igen, og have en rigtig, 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 rigtig dejlig dag, og nød det. Du bliver 20 år, og du er smuk og lækker og super skøn, og vi elsker dig alle sammen, og jeg elsker dig rigtig, rigtig højt. Hej skat.